Produktion og udvikling af Hobro-boksen startede for 11 år siden på baggrund af en forespørgsel fra Nejmanns Klovepleje, som i dag kører med 3 af slagsen. Hobro-boksen bygges i dag i 4 variationer. HB3 er typen med de gamle forbindsholder med manchet forsynet med 125 kubik oliemotor for benspil med negativ brems, og som standard er udstyret med længdejusterbare bagbindsholder med bagbindspil, oliemotor eller cylinder for optræk. Pro-modellen findes i 2 udgaver. HB3 Semi-Auto-modelleren er udstyret med den nye type fuldhydraulisk eller manuel betjent forbindsholder. Den type forbindsholder sikrer ergonomisk og sikker arbejdsstilling med minimal risiko for skader på brugeren, da man ikke skal lægge manchet på forbenene. Samtidig sikrer typen god og stabil arbejdsstilling hele vejen igennem forløbet. Modellerne er som standard udstyret med længdejusterbare bagbindsholder med enten oliemotor eller cylinder for optræk af ben. Til moderne landbrug, som ikke har behov for den hurtige, fuldt udstyrede model, er muligheden en elektrisk eller delvis hydraulisk boks. Udviklingen er sket i takt med, at kravene til materiellet er blevet væsentligt større med hensyn til sikkerhed og effektivitet, så det i dag er kundetilpassede produkter. De nyudviklede systemer er beskyttet af patent i Danmark og er patentansøgt i yderligere 146 lande. Vores produkter optimeres i takt med udviklingen. Udover opbygning af Hobro-bokse, laver JP Servicetech også opbygning af biler, lastbiler, isolerede kasser til kold- og varmvandsrenser til den travle klovbeskærer. JP Servicetech servicerer blandt andet vognmænd og landmænd, sørger for at grejet fungerer og er klar til brug 24/7.